Jeg skal lige meget kort beklage, at der er en lille bit smule dårlig lyd på selve mit webcam eller min mikrofon her i den her video. Det er simpelthen sådan, og det forklarer jeg også lige i starten af videoen, at jeg har fået sat et rigtigt videokamera op til at optage min webcam med, altså til at optage mit facecam med, i stedet for bare et ganske almindeligt dårligt grafik webcam. Og det er sådan, at jeg har prøvet at sætte mikrofonen op med det, og det har været lidt besværligt, og jeg kan selv se nu, at resultatet faktisk ikke er blevet særligt godt. Så det er selvfølgelig noget, jeg vil arbejde på. Det er bare lige sådan, I ved det nu, at kvaliteten er meget anderledes, end hvad I måske plejer at høre, og kvaliteten skal også nok blive bedre. Jeg skal nok få kigget på det i hvert fald, for det er ikke meningen, at den skal være i hvert fald så dårlig, kan man sige. Men det burde ikke være noget problem overhovedet. Jeg vil egentlig bare lige kort sige det, så jer, der ser videoen, nu ved I, hvorfor det er sådan. Det er selvfølgelig rettet til næste video. Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 13 af rejsen på min kanal. Det her bliver den sidste episode. Det bliver finale episoden. Det har været en fuldstændig fantastisk rejse, kan man sige et eller andet sted. Det har været fuldstændig fantastisk at lave den her serie her. Aldrig oplevet noget lignende støtte på nogen som en serie, og det mener jeg helt seriøst. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende med den støtte, jeg har fået. Jeg vil snakke lidt mere om det til sidst, lige give sådan en ordentlig tak. Men for nu vil jeg faktisk lige hurtigt sige en anden ting, som I nok kan lægge mærke til. Forhåbentlig kan I lægge mærke til, at der er lidt bedre grafik på mit kamera. Hvis ikke, så er det fordi, jeg ikke er særlig god til at indstille, indstillingerne. Så hvis det ser lidt dårligt ud i forhold til, så skal jeg nok prøve, om jeg kan ligesom få rettet en lille smule op på det til næste gang. I hvert fald det er sådan, at jeg har lånt min fars videokamera, og jeg har købt en hel masse stik. Jeg har købt, en af de der gorillapods, som de kan stå ovenpå, så jeg kan optage med det, og det skulle altså forhåbentlig meget gerne forbedre kvaliteten generelt på mine videoer, så det håber jeg i hvert fald, I lægger mærke til. Og igen, hvis der stadig er sådan lidt halvdårlig kvalitet, så skal jeg nok prøve at se, om jeg ikke lige kan få opbygget den lidt inden, til næste video. Vi forestiller os, hvor vi slap sidst. Vi har en kamp mod Nice, vi har to kampe tilbage i tabellen her i ligaen, og det er faktisk sådan, landet ligger lige nu, at vi med en sejr i dag officielt bliver League One Champions. Hvis vi får en uafgjort, kan det sådan set også godt lade sig gøre på grund af målscoren. Sådan set en uafgjort er egentlig mere eller mindre nok, fordi som I kan se på målforskellen, så har vi altså 55, resten har 38, 37, 38 osv. Så det vil sige, at hvis vi spiller uafgjort i dag, så skal vi sådan set tabe den næste kamp med 20 mål, før at de så kan nå os. Så sådan set en uafgjort i dag vil mere eller mindre give os, League One trofæet, og en sejr vil altså definitivt give os sejren. Så lad os egentlig bare hoppe ind i kampen med det samme. Og det er godt vundet. Vi vinder bolden der. Kan vi komme udenom forsvaret? Det kan vi faktisk godt. Alex Hunter. Og så brænder vi. Hvor er det skidt sparket. Godt spillet. Dele Alli finder os. Og vi får målet på assist fra Dele Alli. Let's go. Jeg skal lige have at kigge ind i kameraet. Ikke sådan derop, som jeg plejer at gøre med min normale webcam. Vi får altså målet til 1-0. Og det er Dele Alli, der ligger op til det. Det vil sige, at vi har 5 ud af de 6 mål, vi skal score. Vi har altså, vi mangler bare et enkelt mål for at opfylde den skide målsætning. Dele Alli finder den her igen. Se jer stille. Vi kan score målet nu. Ja tak, vi gør det. Vi gør det. De to mål, vi manglede med assist fra Dele Alli. Vi klarer begge to sådan efter en halvleg i den ene kamp. Hvor er det vigtigt. Det er det der igen. Altså, lige snart han kommer frem i angrebsspillet, og han ligger den til os, så sidder den der altså også bare. Det vil altså sige, at vi har 6 mål efter assist fra Dele Alli nu, og vi har altså klaret målsætningen. Og godt samspil her. Skal vi have hat-tricket? Skulle vi ikke? I den omgang i hvert fald. Godt taget. Den der går ind til 3-0. Ja, det var egentlig meget kombinationsspil. Jeg tror, det er Thiago Silva, der får målet. Det er som om, at den lidt sådan, jeg ved ikke, Cavani prøver at hætte på målet. Han er sådan bagved sig, og så er Thiago Silva egentlig bare på den. Det kan lige se den igen. Jeg ved ikke, om det er meningen, men det er i hvert fald godt lavet. Og nu står den så 3-0. Okay. Det er sådan en af de der, hvor jeg plejer ikke rigtig at kommentere på det, fordi jeg tænker ikke, der vil sådan ske noget.
hakker til den udefra, og den flyver bare op i hjørnet. Faktisk godt spillet, kan vi også lige hurtigt se. Aldering der er rigtig godt, rigtig godt vendt. Og den der, der er knald på. Åh, det er godt spillet. Og de får ikke engang scoret målet. Det var faktisk virkelig godt lavet af Balotelli. Men også godt taget vores keeper. Oh, skulle jeg lige klare den her, så bliver der nok flot af. Det gjorde der også. Vi vinder 4-0. Og hvad med bedst af alt? Vi har sikret os Liga-titlen. Jeg kan slet ikke se, hvad der står der sådan dernede til højre. Det ser lidt fucked ud. I hvert fald 3 mål får vi altså til at sikre os Ligaen til den hat-trick-held i den afgørende kamp. Kan det blive bedre? Nice, vi har altså officielt den sidste kamp i sæsonen. Altså udover selvfølgelig cupfinalen mod Saint-Étienne. Vi starter selvfølgelig op endnu en gang. Jeg har prøvet bare lige for hyggens skyld, fordi det er afgjort, vi har vundet det og sådan noget. Så synes jeg egentlig kunne være sjovt bare lige at sætte sværhedsgraden helt op på det maksimale og se, hvordan det kommer til at gå. Så nu, hvis vi spiller dårligt den her kamp her, så ved I hvorfor. Men nu prøver vi bare lige at... der. Godt spillet, Neymar. Så skal det også være 1-0. Nå, rigtig, hvor det dårligt afsluttet. Og hvor det egentlig også godt taget af Rufia. Godt spillet. Ja, det er 1-0 til os. Med mål. Sorry. Med målet. Det er rigtig, rigtig fint spillet. Generelt af hele holdet der. Og Dele Alli får sit andet mål, jeg har lyst til at sige, det er faktisk ikke helt sikkert. Jeg mener, det er andet mål, hvor for klubben. Ja, yeah, godt spillet. Det lærer lige. Vi får bolden her på kanten af feltet. Blev langt over den der. Godt spillet, Cavani. Kan vi komme udenom forsvarsspilleren her? Kommer over på højre benet. Rufia igen med en god redning. Godt lavet, Neymar. Se os lige her. Det gør han også. 2-0. Ja tak. Fantastisk. Spil alligevel. Jeg synes egentlig bare, det er sådan lidt sjovt, fordi nogle gange har vi haft rigtig svært ved, specielt lige i starten, da jeg kom til PSG, var det meget svært at få linket op. Men her, jeg synes bare, det hele kører så smooth. Det er bare sådan, vi kan skabe chancer, som det passer os. Det er virkelig lækkert at se. Åh, det er godt lagt alligevel. Har den stadigvæk her. De får en reducering. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for forsvaret. Først så løber ham, der skal dække ham op, væk. Så kommer, jeg kan ikke sige, hvem det er, Ben Arfa ind med, hvad der er på. Ligner en clearing, men som ikke rigtig er en clearing. Og så sparker det den ind til 3. Okay. Og så bliver der så også fløjt i dag bagefter. Og fansene, spillerne går amok. Vi er League on Champions. Sikke en forløsning, og det var egentlig vildt nok, vi spillede. Jeg sagde, at jeg satte den op på en højere sværhedsgrad. Man kunne godt lidt se, selvfølgelig de scorede et mål allerede der, kan man sige. Det har de ikke gjort på de andre sværhedsgrad. Men alligevel, at vi faktisk spillede så godt, vi faktisk udspillede dem fuldstændig. Vi selv får et mål, også over et assist. Altså, så var der heller ikke så meget mere, jeg kan gøre, når jeg prøver at sætte den højere op niveauet, og vi så alligevel bare smadrer dem. Men sådan er det. Vi kan se, at vi får altså trofæet overrakt her. Det skal vi selvfølgelig have med på videoen. Vi går altså op her, der er fokus på os, topscoren for, eller det ved jeg egentlig ikke, om vi er, fordi der var en halv sæson før det, hvor vi ikke spillede med. Men det er lige før, jeg tror, vi alligevel går op og bliver i hvert fald en af topscorerne på holdet, måske lige bag Cavani eller sådan noget, efter vi kom til her i januar. Vi løfter trofæet her. Jeg ved ikke, hvorfor Ben Arfa er kaptajn, åbenbart, det giver ikke rigtig nogen mening, men fede scener, så fede scener, og kæmpe forløsning for os, selvfølgelig. Oi, oi, oi! Yes! I love it when a plan comes together. Alex, you and me, that was a gaffer's idea. But it was us that made it work. Two rain! Slayed it, fam! Men vi er ikke helt færdige. Der arbejder altså ikke helt færdigt nu. Vi har en kamp mod Monaco i cupfinalen, som bliver... Jeg går ud fra, det er den officielt sidste kamp, man skal spille. Og så er man færdiggjort rejsen. Så det skal nok blive rigtig spændende. In January,
It seemed our season was already over. Now we are one victory away from league and double cup winners. This is the beauty of football, no? This is why we love this game so much and why we give our lives to it. It has been your passion, your hard work, and your talent that has given us the chance to be here today. Destiny, it is forged by your actions. And now, more than ever, we must fight to seize the opportunity that we have created for ourselves. Godt spillet her. Find os igen. Ja tak. Dele Alli. Jeg skulle ikke have spillet ham. Det var så dårlig for beslutningen der. Jeg skulle bare have sparket den ind. Godt spillet, Cavani. Har den stadigvæk. Jeg skal bare lige prøve skuddet ud fra. Godt taget. Kom, Cavani. Cavani. Ja tak, man. 1-0. Hvor er det godt spillet. Julian Draxler. Sikke en aflevering til Cavani. Og Cavani, som altid, når han får bolden, foran hvad hedder det målet, så skuffer han ikke. Så får Draxler den i dybden der. Bare spark den ind, Draxler. Ah, kom igen. Godt spillet, Neymar. Og igen, ser os igen. Kommer ind til skudmulighed. Rapper overliggeren. Vi har den igen, ikke? Vi har den her. Lad os lige prøve skud igen. Og igen sparker vi over. Godt spillet. Så bliver der fløjt i dag der. Vi har officielt lavet the double i den her sæson med PSG. Vi får ikke overhovedet sat vores, hvad kan man sige, mark af på den her finale her. Faktisk spiller vi af helvede til i finalen her. Bortset fra det skud, vi havde til sidst. Hvis det var gået ind, så havde det faktisk været en rigtig godkendt finale. Lige pludselig var, så havde alting været vendt rundt, men vi spiller ikke særlig godt her. Vi vinder altså. Nu kommer vi til at springe derover. Ups, vi ser ikke, vi løfter pokalen. Jeg tror, I klarer jer. I hvert fald, vi vinder the double. Oh my god. Team of the season. Okay, det er fedt. Det er lidt en skam, de ikke sådan har gjort med ud af statsene. Sådan. Altså, det er bare de samme stats, det der på kortet, som det hele tiden har været, hver eneste gang vi har fået en inform. Men i hvert fald, hold da kæft, det er fedt det der. Vi får altså sluttet af med Team of the Season kort af Alex Hunter. Let's fucking go. Alex, another season has come to an end. Each one, it seems to me, to pass more quickly than the last. It's been one to remember. Thanks for believing me, Dino. No, Alex, I should be thanking you. Without the difference that you have made to us this season, I would already be packing up my office. Vi skal svare ham, okay. Bare kald mig Mirakelmager. Det er fedt at arbejde sammen med dig igen. Du skulle bruge hele sommeren på at pakke alt det her sammen. Jeg vil bare sige, det er fedt at arbejde sammen med dig igen. It's great working with you again, Dino. The pleasure, Alex, has been all mine. Damn, vemodigt. Cab's him. Me and Grandad need to be getting off to the airport. Have a nice time. Jim's never been to America before. He's been talking about it all week. I'm not sure it's the sights he's excited about seeing. Well, I hope it all goes well. I wish you were coming, Mum. You still could. This project isn't gonna finish itself. Maybe next time. All right. Bye, Mum. Love you. Love you too, son. Look after Jim. Come on, Alex! Meter's running! See you soon.
You'll love her. Yeah. Hi, I'm Kim. Dad didn't talk about you much, but didn't stop me finding out everything I could. Jim Hunter, brave as a lion. Excellent first touch. 22 goals in 68 and 69. Yeah. Gloria, your grandmother and me, we always dreamed about having a daughter, so she would have wanted you to have this. Thank you. So what do you think? You ever gonna get called up for an international? Well, not if he doesn't start working harder off the ball, eh? It's like I'm always telling him. Defending starts from the front. Everyone knows that. Yeah, but he tends to forget sometimes, you know what I mean? But you don't, do you? I never give him an inch. I love it. I love it more than anything in the world. So you're a striker, eh? Of course. I'm a hunter. Oh, yeah. Men vi afslutter ikke der, vel? Vi stopper ikke der, vel? Pisse, der kommer mere. Nå, er der mere? Jeg ved ikke, om der er mere. Så er det der, der er en, der ringer med ukendt nummer. Pisse, vi ikke sådan stopper her. Jeg vil gerne se mere. What? De kan ikke... Den kan ikke ende her. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Jeg bliver nødt til det. Vind sammen for Svend alene. Vi klarede alle tre. Okay, hvis jeg lige hurtigt sådan skal være seriøst. Vi klarede alle tre. Vi gjorde det fucking godt til sidst. De der to mål af Delle, vi lige fik i første kamp der. Fuldstændig vanvittigt. Og det... vi kan ikke ende der. Det kan vi altså ikke, I. Nej, vi kan ikke ende der. I. Vi kan se til gengæld. Vi blev fuldstændig sindssygt 82. Great angriber. Spillede 30 kampe, scorede 35 mål, lavede 15 assists. Det er sådan rimelig fucking sindssygt. Ja. Ha, det kan de ikke mene. Det må jo være en eller anden... Altså, okay, det må jo være en eller anden fra Real. Altså, det er det eneste, jeg kan forestille mig. En eller anden fra Real Madrid, der siger, vi vil fandme have dig selv, Hunter. Okay, men... I guess, det var rejsen. Det var det. I guess. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der kommer mere. I'll be there in a sec. Alex. Yeah, who is this? How'd you get this number? This is Beatrice Villanova. My firm represents some of your teammates. Oh. I know who you are, Miss Villanova. Please, just be. Is this a bad time? No, it's fine. Fine. What can I help you with, Miss Vill... Sorry, B. I'll get straight to the point. I'd like to talk to you about your future. As a player, as a person, as an icon. I feel quite strongly that you've not been getting the opportunities and support that a player of your caliber deserves. Frankly, if you were my client, you'd be a Real Madrid player right now. Yo. I'd like to take you out for supper. Talk about all this face to face. You pick the city, I pick the restaurant. Yo, vi fik det okay. Så det var alt det, jeg bad om. Jeg ved godt, den stadig ender sådan lidt på en cliffhanger, men hey, nu får vi det mindste sådan lidt. Nu ved vi, hvad det der rent faktisk var om. Det er simpelthen en agent, der gerne vil repræsentere os, og simpelthen føre os videre frem. Og det må selvfølgelig også hente til, at I ikke gerne vil fortsætte med at lave rejsen i FIFA 19. Altså, of course. Så det er jo bare egentlig fedt. Vi kan se. Vi får sådan lidt præmie her i foot. Jeg tænker, jeg vil lige holde tage det med, fordi why not? Vi får hans informkort der, og det jeg synes, der er lidt irriterende. Det er, at du ikke får noget som helst af det med på, som altså det du har selv. Det var også det, jeg sagde det samme med Williams. At jeg har for eksempel 5-stjerners svag fod med Alexander. Hvorfor har han ikke det? Han var 82 rated. Jeg synes, at det kunne være endnu federe, hvis EA sådan gav dig et kort ud efter, hvor godt du havde fået ham rated. Altså, hvordan din Alexander var blevet rated. Det synes jeg kunne være så fedt. Og det forstår jeg faktisk overhovedet ikke, hvorfor de ikke har gjort det. For det kunne de sagtens lave. Det ville virkelig gøre det til en fed oplevelse at spille.
The Journey. Men okay, det er for en opgradering på sidste års kort, kan man sige. Vi kan se det der. Rimelig, faktisk, altså, det er stadig god stat selvfølgelig, men 3 stjerner. I don't know. Vi sender ham til klubben, og så går vi ind. Jeg ved ikke, om der stod, vi havde fået en eller anden Alexander præmie. Ja, en legespillerpakke. Med en eller anden spiller, der er 85-86 rated, som I får i 7 kampe. Vi skal bare tjekke ud, hvad det er. Lad os se, hvad det bliver. Det er i hvert fald selvfølgelig, at det er en board player jo. Det er højst sandsynligt også det, hvad der svarer til en walkout, selvom det ikke er walkout, når det er en legespiller. Fransk angriber, din er Benzema. Griezmann? Wow, okay. Altså, det er nice. Hvad hedder det? I 7 kampe. Og få ham til klubben, så får vi... Åh, okay. Nå, vi får jo... selvfølgelig. Okay, makes sense. Min fejl. Vi får jo så de 3 spillere, vi kunne vælge at spille sammen med. Vi får Griezmann, Thomas Müller og Dele Alli. Slet ikke dårligt. Vi sender dem alle sammen til klubben, og... Det var sådan set det. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis man går ind i. Jeg vil gerne lige prøve at se. Hvad sker der, hvis vi går ind i rejsen igen? Er vi så bare sådan... Altså, jeg ved faktisk ikke, hvad der sker. Jeg vil gerne lige prøve at se, hvad der sker. Nu er vi herinde igen. Jeg tror egentlig bare, hvis man trykker fortsæt, så får vi bare cutscene igen. Er det ikke det, vi gør? Det samme, som vi så til sidst? Ja, det er præcis. Det var alt det samme, vi så. Okay. Nå, jamen, så er der jo ingen grund til at se det overhovedet. Lad os bare lige springe det hele over. Skal vi virkelig... okay. Lad os lige hurtigt... spring det over igen. Well, wow. Det var det. Det var det, vi kan se her. Vi er færdige med det. Vi kan se de sidste opslag, der er blevet lavet. Nogle af dem her. Selvfølgelig, jeg har nogle gange læst dem igennem. Det er ikke sådan noget, jeg har gjort rigtig meget ud af. Vi låste op for sådan mange ting. Der var mange ting, vi også ikke låste op for. Sådan er det selvfølgelig. Men, damn. Well, det er det. Vi er done. Vi er færdige med rejsen. Det var... Wow, sikke en serie. Det har virkelig været noget af det mest spændende, jeg har lavet. Først var jeg sådan, for eksempel FIFA 17. Jeg gennemførte ikke engang rejsen i FIFA 17. Jeg var sådan meget skeptisk, om jeg overhovedet ville spille det. Jeg lavede en enkelt episode, kan jeg huske. Og så droppede jeg det egentlig bare. Jeg gav engang selv at sidde og spille det igennem. Det her har været virkelig spændende. Jeg har ikke kun selv, fordi at jeg... Altså det er ikke bare fordi, jeg sådan skulle uploade serien. Jeg har selv virkelig sådan haft lyst til at spille det og gennemføre det. Det har været virkelig, virkelig spændende at spille igennem generelt. Så det... Wow, sikke det virkelig. Det har været så fed en oplevelse, og ved I hvad der gør det en endnu fed oplevelse? Det er jeres support. Hver eneste video har ramt minimum 10.000 views, og faktisk næsten alle sammen har fået sådan 13, 14, 15.000 over. Første episode har 25.000 views. Fuldstændig sindssygt. Jeg har aldrig, og jeg mener det helt seriøst, aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Jeg har aldrig nogensinde oplevet en så vild support på en serie før. Det er faktisk fuldstændig sindssygt. Og det er også egentlig første gang på min YouTube-kanal, jeg faktisk afslutter en serie. Ja. Men i hvert fald... Hold da kæft, det var fedt, det var virkelig fedt at få lavet rejsen her, det har været en af de fedeste oplevelser nogensinde, og til alle jer, der er, jeg har fået så mange nye seere siden, jeg er begyndt at lave rejsen, til alle jer, der er kommet siden, til jer, der, også til jer, der har været her før selvfølgelig, men specielt til jer, der har kommet siden, jeg håber, I har nydt det, jeg håber virkelig, I vil blive på kanalen, kan man sige, fordi jeg fortsætter selvfølgelig med at lave FIFA 18 videoer, og jer, der allerede er subscribe i forvejen, I ved det jo også godt, der kommer til at komme en helvedes masse forskellige serier. Både Ultimate Teams, der kommer noget karriere mode, osv. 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 Hvad ellers I kan finde på at fylde på. Så nu må vi se, hvad der sker. Det har glædet mig, om ikke andet, rigtig meget til at komme i gang sådan for real med FIFA 18 videoer, fordi det er jo sådan set kun rejsen, jeg har lavet indtil videre. I hvert fald så igen vil jeg bare sige tusind tak for jeres støtte alle sammen. Det har virkelig, det har været så fedt, og det har betydet alverdens. Det har været så fedt at lave den her serie, og jeg har været så motiveret til at lave YouTube generelt. Og det har også bare motiveret mig til at fortsætte rigtig meget med det. Så ærligt talt, altså sådan på et helt seriøst plan, kan man sige. Jeg er bare så taknemmelig for jeres støtte. Virkelig, det har været så fedt. Så igen, for sådan 5.000 gange. Så tusind mange gange tak til jer alle sammen. Men, udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind tak, fordi er de som alle sammen. Hvis I nød den her video, så skal I selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Men, udover det, så er der så ikke andet at sige. Ikke mere tilføje, ikke mere at komme med. Ikke kun i den her video, men for hele den her serie overhovedet. Tusind tak, fordi er de som alle sammen. Hvis I nød videoen, hvis I har nyt at se serien, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.